Stop and Go adaptiv fartpilot anvender data fra det kamera, der er fastgjort til forruden og radarsensoren i den forreste kofanger, til at bevare din valgte hastighed og opretholde en ideel afstand til køretøjet foran. Hvis du kommer for tæt på det forankørende køretøj, bremser dit køretøj, om nødvendigt stopper det også helt, uden at du behøver at bremse. Når afstanden er tilstrækkelig igen, vender køretøjet tilbage til den indstillede fartpilothastighed. Systemet fungerer sammen med funktionen skiltegenkendelse for at matche din fartpilothastighed med vejhastighedsgrænserne. Stop and Go adaptiv fartpilot bruger og opkoblede kortdata til at forudse situationer, såsom ændringer i hastighedsgrænsen eller en kommende kurve eller rundkørsel. Systemet justerer derefter automatisk køretøjets hastighed. For at aktivere funktionen skal du trykke på denne kontakt så mange gange som nødvendigt for at vælge funktionen adaptiv fartpilot. Denne lampe lyser med streger for at angive, at systemet venter på, at en reguleret hastighed bliver gemt, og meddelelsen adaptiv fartpilot klar, set for at aktivere, vises på instrumentpanelet. Bemærk, at den Adaptive Stop and Go fartpilot kan aktiveres fra 0 til 170 km/t. I hvert tilfælde er 30 km/t den laveste fartpilothastighed, der kan gemmes. Når du har nået den ønskede hastighed, skal du trykke op eller ned på denne kontakt, funktionen aktiveres, og den aktuelle hastighed gemmes. Denne hastighed vises med grønt på instrumentpanelet ledsaget af dette advarselslys. Du kan når som helst ændre denne hastighed ved at trykke op på denne kontakt for at øge værdien og ned på denne kontakt for at reducere den. Tryk og hold nede, op eller ned, for at ændre hastigheden med intervaller på 10 km/t. Du kan kombinere den adaptive fartpilotfunktion, Stop and Go, med funktionen vejskiltregistrering ved at trykke på denne knap. Derfor, når den passerer skiltet, overtager reguleringshastigheden værdien af den registrerede hastighed. Du kan også aktivere fartpiloten med tidlig genkendelse af fartgrænseskilte. Systemet bruger derefter tilsluttet kortdata sammen med data fra kameraet til at forudse ændringer i hastighedsgrænsen 100 meter før skiltet vises. Så dit køretøjs hastighed tilpasses gradvist, indtil du passerer det næste skilt, uden at føreren behøver at gøre noget. Hvis du vil slå denne funktion til, skal du gå til afsnittet Køretøj på Alpine Portal midterskærmen og vælge Kørehjælpemidler. Og til sidst, Komfort. Vælg Juster hastighed og vælg on eller off. Bogstavet A vil blive vist på instrumentpanelet for at indikere, at funktionen er slået til. Du kan også se hastighedsskiltet for den vejstrækning, du befinder dig på, samt den kommende hastighedsgrænse. Bemærk, at hvis forskellen mellem dit køretøjs hastighed og hastighedsgrænsen er betydelig, kan du blive bedt om at validere hastighedstilpasningen manuelt ved at trykke på denne knap. En hvid firkant vises omkring den angivne hastighed for at informere dig om dette. Du kan også tænde forhåndsgenkendelsen af vejlinjen forude. Vælg Vejadaptiv fartpilot under fanen Komfort. Systemet bruger opkoblede kortdata til at forudse og automatisk styre ændringer i køretøjets hastighed, når det når en rundkørsel eller et sving. Rundkørsels- eller svingsymbolet vises på instrumentpanelet for at indikere, at systemet er opmærksom på det. Systemet matcher automatisk din hastighed med trafikskilte eller linjen på vejen foran, men du kan annullere disse ændringer ved at trykke op på denne kontrol for at vende tilbage til den tidligere fartpilothastighed. Bemærk,
at når stop og go adaptiv fartpilot er aktiveret, aktiveres en følgeafstand også som standard. Dette svarer til en tid til forankørende på 2 sekunder, som vises med grønt på instrumentpanelet. Når systemet registrerer et køretøj i din vognbane, vises en køretøjssilhuet på instrumentpanelet over sporingsbjælkerne. Dit køretøj matcher derefter hastigheden med det forankørende køretøj og bremser om nødvendigt for at opretholde følgeafstanden som vist på instrumentpanelet. Følgeafstanden mellem dig og køretøjet foran kan justeres ved at trykke på denne kontakt flere gange. Der vises vandrette sporingsbjælker på instrumentpanelet, hvilket repræsenterer den ønskede afstand, du har valgt. Jo længere bjælken er fra køretøjet, jo længere tid er der op til forankørende. Cirka 2,4 sekunder for en lang afstand og cirka 1,2 sekunder for den korteste afstand til forankørende. Når fartpilothastigheden er gemt og distancekontrollen er aktiveret, kan du fjerne foden helt fra speeder og bremsepedalen. Vi anbefaler imidlertid stærkt, at du altid holder fødderne i nærheden af pedalerne, så du kan reagere, hvis det er nødvendigt. Hvis du nærmer dig et køretøj, som bevæger sig langsommere i den samme vognbane, tilpasses din hastighed, så din valgte afstand til forankørende overholdes. Hvis køretøjet foran sænker farten og stopper i 30 sekunder, inden det igen kører videre, vil dit køretøj gøre det samme, uden at du behøver at træde på pedalerne. Hvis systemet registrerer en forhindring i omgivelserne, forhindres automatisk genstart indtil næste slukning. Hvis køretøjet genstartes efter 30 sekunder, skal du blot trykke på speederen eller denne knap for at genstarte køretøjet. Meddelelsen "Tryk på ræs eller speederen for at genstarte fartpiloten" vises på instrumentpanelet for at bekræfte dette. Hvis du stopper op i længere end 3 minutter, deaktiveres den adaptive fartpilot, og den elektroniske parkeringsbremse vil i stedet blive udløst. Det er derefter nødvendigt at genstarte funktionen. Du skal imidlertid være opmærksom på, at funktionen har begrænset bremsekraft og ikke kan udføre nødbremsning. Hvis systemet viser det registrerede køretøj i orange ledsaget af et lydsignal, fortæller det dig, at du skal passe på at være klar til at gribe indisk. Hvis dette display vises, ledsaget af et lydsignal, skal du straks foretage undvigende handlinger, fordi Stop and Go Adaptive Fartpilot ikke kan bremse tilstrækkeligt til at undgå faren. Du kan til enhver tid overskride fartpilothastigheden, når du for eksempel overhaler. Dette gøres ved at trykke speederpedalen nederst. Mens du overhaler, blinker fartpilothastigheden gult på instrumentpanelet. Hvis afstanden fra det forankørende køretøj er mindre end den distance, du har valgt, er distancekontrolfunktionen ikke længere tilgængelig, blinker følgebjælken på instrumentpanelet. Bemærk, at når din hastighed overstiger 70 km/t, reducerer aktiveringen af indikatoren midlertidigt den registrerede følgeafstand og øger bilens acceleration for at gøre det lettere at overhale. Når overhalingen er fuldført, skal du slippe speederpedalen let, så fartpiloten og distancekontrol genoptages automatisk. Systemet kan sættes på standby ved at trykke på bremsepedalen eller trykke på denne kontakt. Systemet skifter automatisk til standby, når gearstangen er i position R eller N, når du løsner førerens sikkerhedssele eller åbner en af dørene, eller når du kører på en stejl skråning. Fartpilothastigheden og følgeafstanden gemmes derefter. Advarselslampen vises i gråt på instrumentbrættet sammen med meddelelsen Regular. Afbrudt adaptiv. Tryk på denne kontakt for at genoptage. De seneste indstillinger, der blev gemt, genoprettes derefter. Når der trykkes ned på denne kontakt opad eller nedad, genstartes fartpilotfunktionen med din aktuelle hastighed i stedet den gemte hastighed. Tryk på den samme kontakt for at deaktivere Stop and Go Adaptive Fartpilot. Kontroller, at systemet fungerer korrekt.
Sørg for, at kameraet og radaren ikke er blokeret af snavs, mudder eller sne. Bemærk, at den adaptive fartpilot er beregnet til kørsel på motor- og hovedveje. Funktionen kan forstyrres midlertidigt, hvis der er dårligt udsyn, eller hvis vejen indeholder hårnålesving. Kameraet og radaren registrerer kun køretøjer, der kører i samme retning som dig, og når de befinder sig i registreringsfeltet. Endelig skal du huske, at denne funktion er et kørselshjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Generelt skal du altid tilpasse hastigheden efter trafikforholdene uanset systemindikationerne.